Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Morten Gaming kanalen. Velkommen tilbage til en byggekonkurrence, en længe ventet byggekonkurrence. Morten, hvad er der? Hvorfor velkommer du ikke mig også? Hvad siger du? Prøv lige at sige det igen. Jeg vil også velkommes. Det er bare fordi jeg forstår ikke hvad du siger når du snakker mundlort. Morten, hvordan kan det så være at vi to altid snakker så godt sammen? Okay, come back. Yeah. Jeg skruer lige lidt ned for det, fordi jeg ikke gider at høre, hvad du siger. Okay, velkommen tilbage til en byggekonkurrence. Nej, hvor har jeg bare glædet mig til i dag, og jeg har simpelthen ingen ringere end Tobias med. Tobias, tør dit mundsavl væk. Vi skal simpelthen bygge i dag, og det bliver rigtig, rigtig crazy. Vi skal simpelthen bygge noget ret spændende. Er du klar til at høre, hvad det er, vi skal bygge? Ja, yeah. Jeg er mega spændt og sådan noget. Okay, jeg siger det om tre. Lav lige en trommevivl. Et højhus! Tobias, hvad er dine erfaringer med højhus? Sidst jeg byggede et højhus i Minecraft, der var jeg 14 år gammel. Og hvad med i virkeligheden? Men det gør jeg sådan tit. Så hver onsdag så har jeg sådan en aftale med min kammerat Hans Erik, hvor vi går ud og bygger et højhus. Til jer, der ikke kender det her, og til jer, der aldrig har set de her byggekonkurrencerne, så får I lige reglerne lynhurtigt. Vi får hver vores halvdel bag den her væg her, hver vores side. Og så skal vi simpelthen bygge et højhus, og så har vi 30 minutter til at bygge det her højhus her. Og så når de 30 minutter er gået, så skal vi se resultatet, og så er det faktisk op til jer ser derude og bedømme, hvem af os, der gjorde det allerbedst. Tobias, tror du vinder i dag? Nej. Jeg mener, jo, selvfølgelig gør jeg det. Man skal tro på sig selv, ellers så bliver man aldrig til noget. Derfor er jeg ikke blevet til en skid. Jeg vil lige snakke om den der cute kappe, du har på. Har jeg kappe på? Ja, du har sådan en meget cute kappe. Du prøver seriøst at spille vigtigt. Det ligner sådan en forklæde. Jeg kan ikke finde ud af at gå i tredje person. Nu har jeg bare taget 14 screenshots. Og jeg har ikke mere lærerplads på min computer nu. Jeg har taget screenshots i Minecraft. Hvad er din strategi i dag? Vi skal have en strategi. Min strategi er kun det ydre, tror jeg. Bare husk, at det er det indre, der tæller, ikke? Når du tænker på det ydre. Morten, du lyder som min mor. De 30 minutter begynder altså om 3, 2, 1. Og de er gået i gang. Oh my god! Jeg skal simpelthen bruge det her, og jeg skal bruge noget helt vildt farvet glas. Det kan jeg godt regne med. Nemlig det her. Og så skal jeg bruge noget, jeg vil ikke sige det for højt, så Tobias ikke tager min crazy gode idéer her. Stop med at spille smart. Nå, jeg går efter det lidt moderne look, kan jeg fortælle allerede nu. Prøv lige at starte med at bygge fundamentet. Det skal ikke være for stort, det skal ikke være for lille. Okay, sådan her. Må jeg høre, hvad farve du har valgt at bygge med? Nej. Ej. Jeg tror, jeg starter med at bare lige bygge op for at se, hvor højt jeg skal bygge det her. Og det gør jeg bare nu. Jamen, jeg tror ikke, vi får tid til at lave noget indvendigt. Altså, jeg tror bare, vi må gøre det flot. Det skal du have tid til! Det er seriøst, det her, Tobias. Det er ikke... Du spiller ikke pixeline lige nu. Jeg har altså allerede bygget den første store væg til mit højhus. Og okay, og lige kæft. Ikke? Så jeg har bygget det meget højt. Det er jo et højhus. Giver det ikke god mening, egentlig? Jeg forstod det faktisk godt første gang, hvor det var, dengang du sagde det. Dengang, hvor jeg sagde det for 5 minutter siden. Jeg er flyvende, kan jeg godt fortælle dig. Helt seriøst, jeg er flyvende. Det går bare forrygende, det her. Jeg skal have en helikopterlandingsplads. Hvem sagde det? Jeg har ikke sagt noget. Jeg gav ikke nogen gode råd til dig. Hvem? Lad mig høre, hvad bygger du? Jeg kan ikke snakke. Vil du have en staveplade? Hvad bygger du dit højhus med? Jeg ved ikke, noget hvid pind. En hvid pind? Eller vær lige seriøst. Jeg bygger den af mælk, mand. Altså, jeg tror, jeg kører den strategi, at når der er 20 minutter tilbage, så skal jeg være færdig med at bygge selve huset. Og der er simpelthen 5 minutter tilbage til at... Lidt ligesom i virkeligheden, der burde du også begynde at fokusere lidt mere på det indvendige, ikke? Der er 5 minutter til, at der er 20 minutter tilbage, og jeg har ikke taget min mobil på lydløs. Jeg kan ikke koncentrere mig. Det er fordi, det vælter ind med beskeder, forstår du? Nej, det kender du ikke til. Til jer ser, der ikke har fulgt med, Tobias har fået en kæreste. Okay, stop, ikke? Jeg er lidt overrasket, og det tror jeg også, de fleste var. Se min mor i ansigtet, ikke også? Nå, men hvordan går det med det? Det er sjovt at have en kæreste. Så har man en, der kan tage opvasken og sådan nogle ting. Det jeg også skal tænke på, der skal jo også være mange vinduer i. Det kommer også til at tage 100 år. Ja. Shit. Eller, det må det jo ikke. Du har 30 minutter, så... Okay. Den idé, jeg har, ikke? Den tror jeg ikke, jeg kan nå at lave, og det irriterer mig lidt. Så jeg tror bare, jeg fortæller dig den. Kender du den bygning, der hedder Bella Sky? Det er sådan et højt hotel, der ligger i København. Den bygning, den er jeg ret inspireret af. I forhold til, at der er to bygninger, der sådan er smeltet sammen.
og der er sådan en bro, der fører over til den anden bygning. Og det gad jeg godt at lave. Problemet er, at jeg skal lave to høje huse, så jeg tror ikke rigtigt, jeg når det. Jeg havde faktisk selv Bella Sky lidt i tankerne. Jeg boede jo lige ved siden af den engang. Det er bare den eneste høje hus, vi kender. Det er faktisk meget lækkert at bygge et høje hus, fordi at det kræver ikke sådan vildt mange hjerneceller. Ej, hvor er det svært at bygge det her, fordi at man har ikke sådan rigtig nogen idé om, hvor højt man skal gøre det. Jeg er hvor bare lang tid sådan, har vi? Jeg har ikke tid til at kigge. Altså, jeg stresser for hårdt over det her. Okay, der er 19 minutter endnu. Okay, jeg har faktisk lavet en helikopterplads nu. Er det ikke bare sådan en H, der står? Jo. Jo. Eller nej, det er et K. Hvad må være? Okay. Nå, jeg tror, vi går i gang med det indvendigt nu. Jeg har lavet en meget lille trappe. Der er lang vej deroppe. Okay. Altså, jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg bygger. Og jeg er sådan, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal indrette det her. Sådan helt seriøst. Du skal bruge noget hegn, morgen. Det er noget hegn, der mangler. Okay, der er simpelthen 13 minutter tilbage. Ja, jeg kan godt se, jeg når ikke at bygge en bygning mere. Det gør jeg jo ikke. Ej, jeg har også bygget en alt for lille. Hvordan skal jeg nogensinde komme videre her? Vi bygger trappen op her. Genialt! Det er genialt! Ej, jeg føler, jeg har fundet en god strategi i forhold til, hvordan jeg udnytter kvadratmeterne her. Jeg tror faktisk godt, der kan være to værelser her, hvis jeg er mega god. Jeg går efter at bygge et hotel med meget små værelser. Det er cabin. Det bliver meget, meget små værelser, men det er jo mega lige meget. Jeg hygger mig faktisk ikke så meget lige nu. Du har det mega sjovt. Sådan der, det synes jeg faktisk er ret så cool. Så tror jeg, at hvis man fortsætter, så kan man lave sådan en, hvor man gør sådan her. Altså, vinduerne bliver placeret sådan rimelig rimelig random. Det kan jo ske, kan man sige. Hvor lang tid har jeg? 16 sekunder. Hallo, jeg vil nu at lave. Jeg vil nu bare lave. Bare lige. Kom nu, Morten, please. Kan jeg ikke bare lige nu at lave den her ene etage færdig? Nej, hallo, jeg når det. Hallo, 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 stop, hallo. Men, de 30 minutter er ikke gået endnu. Okay, så. Styr dig. Okay, hallo Tobias. Tiden er så stoppet nu. Så nu må du ikke bygge mere, okay? Hvad laver du? Du må ikke lave mere. Ej, prøv lige at se, hvor tæt på jeg var. Og jeg kunne have lavet en restaurant heroppe. Ej, øv, bussemand. Ej, jeg skal lige se min bygning udefra her. Jeg tror, jeg kommer over og ser din bygning til at starte med, fordi at jeg er virkelig, virkelig nysgerrig på dit højhus. Okay, er du klar? Jeg kigger nu. Oh my god, oh my god. Hvad? Okay, vi har seriøst ikke tænkt ens overhovedet. Ja. Hvad? Er det et parkeringshus? Sådan et sci-fi parkeringshus? Ja, er det? Det er faktisk lidt ligesom noget, der findes i Spanien engang. Kan du ikke lige fortælle, hvad det er, du har bygget her? Det er et parkeringshus, sådan noget, hvor man så... Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt. Jeg har bare prøvet at bygge et hotel, tror jeg. Jeg tror, det er et hotel. Men jeg har lavet noget på toppen af det, som man kan se. Ej, okay, du har seriøst lavet en bedre helikopterplads end mig. Ja, selvfølgelig har jeg det. Der er jo nogle flere detaljer ved dit i forhold til mit. Du har brugt lidt forskellige glas. Der er en søjle der og sådan noget. Jeg kan egentlig godt lide selve indgangen her, selvom der ikke er nogen dør. Men jeg kan godt lide, er det overhovedet indgangen så? Ja, ja. Det er fordi det er skyder, og det kan man jo ikke lave Minecraft, vel? Jamen, det er meget moderne form for højhus-agtig, selvom man ikke rigtig ved, hvad det er. Tobias, jeg synes faktisk, den er fin. Når man lige kigger hernede, og man kigger sådan her, så synes jeg faktisk, den er virkelig fed. Ej, jeg synes faktisk, den er, når man lige kigger her, jeg synes, den er fed. Men er du klar til at se min bygning? Jeg vil bare lige sige til min... til min undskyldning. Den er meget slank i forhold til din bygning. Jeg føler, du har fokuseret mere på det ydre, hvor jeg har fokuseret lidt på begge dele. Ej, jeg synes faktisk, min er greb, når man... Jeg synes, min er greb, når man lige ser... Okay. 3, 2, 1... Ja. Bro, what the... Hvad mener du? Så forstår jeg sgu da godt, du kan nå at bygge så højt på så kort tid. Hvad er det der? Hvad? Det er et helt normalt højhus. Okay. Er det kun trappe? Er der ikke noget herinde? Nu bare lige slap af, okay? Jamen det, jeg har prøvet at bygge her, det er simpelthen cabin hotel. Så kommer man ind, og så er der ikke nogen reception, fordi det er jo meget, meget cheap ass. Man går op her, ikke også? Og så går man lidt længere op her.
og så ja. Er der faktisk ikke noget. Nå, ej, det er jo mega fedt. Det er fordi, at så kan man gå længere op, og så kommer der noget herop. Og så kommer der værelser. Så kan du prøve at se værelserne, hvis du vil. Er det ikke et hyggeligt lille værelse? Jo, altså hvis man bare skal sove. Det her, det er Sweden. Kan du se det? Der er plads til din kuffert. Så går man, og du skal jo lægge mærke til det her trappestruktur, jeg har lavet. Jeg synes faktisk, det er blevet rigtig pænt. Det er lige til at brække nakken. Hvad? Nej, prøv at komme op. Det mindste har du trapper. Det har jeg jo ikke. Så er der en gang mere her med... Det er bare det samme. Ja. Okay. Vi skal lige se min helikopterplads. Den er meget, meget fascinerende. Og der kan stå en lille bitte baby-helikopter her. En lille bitte baby. Ej, er det ikke okay sådan... Det er faktisk hyggeligt nok. Altså, nu skal vi lige huske, vi har jo kun en halv time. Den er bygget på en halv time, den bygning. Ja. Jeg gider ikke finde mig i det! Ej, okay. Jeg synes faktisk, din er meget pæn, når man lige ser den i forhold til min. Nå, hvem synes du har gjort det bedst? Skriv ned i kommentarfeltet, eller bedøm ned i kommentarfeltet, hedder det. Og hvad skal vi bygge næste gang? Det kan du også skrive ned i kommentarfeltet. Vi ses. Adios, amigos.